sker der i dag, vi har lige været i Bøgetex, og så har vi købt Benbusset Challenge, jeg ved, man kan se, men det står altså omvendt. Så vi skal lave challenge, og der står det her. Så vi ses til... Okay, vi har bilbussen ind her, så nu skal vi det. Denne her bilbus kan være bussemand, nej, det kan være bussemand eller pære. Så vi skal have begge to. Eller bare, ved I hvad, bare sådan noget, når vi har stillet alt. Okay, nu begynder vi. Okay, vi starter... Så kom nu, Celine. Kom nu. Vi starter med blå. Det her, det kan enten være tandpasta eller blåbær. 3, 2, 1. Tandpasta. Tandpasta. Ja, tandpasta. Så ved I hvad? YouTube. Det er faktisk, altså, den blå er faktisk den bedste, fordi begge to er gode. Jeg videre. Okay, og den grønne, det kan være nyslået græs eller lime. 3, 2, 1. Hvordan smager nyslået græs? Jeg skal 3, 2, 1. Lime. Nyslået græs. Ej, men jeg ved ikke. Begynder med dårligt. Lime? Nej, nyslået græs. Kom! Nyslået græs. Ikke så godt som jeg tror. Den her, jeg siger det. Det hedder baby wipes. Eller kokosnød. Og måske det brugte baby wipes. 3, 2, 1. Kokosnød. Det smager godt. Jeg kan bare smage det på. Bussemand. Ja, Hvad hvis jeg fik bussemand? Okay, bussemand eller pære. Så ved jeg frem der. 3. Okay. This jelly beans may look in the bed, bla bla bla. Kaste fra ild og så... Hvad? Og fuck, det smager godt. 3, 2, 1. Ej, kom nu, lad os komme videre til næste. Det lugter. Det smager godt. Jeg fik bussemand. Oj. Er det bussemand? Jeg fik bussemand. Jeg fik bussemand på en måde. Det her, det kan ikke blive godt. Slet ikke. Det kan ikke blive godt. 3, 2, 1. Vi faldt lidt dårligt. Jeg er ikke sige. 5. 5. Ej, den er altså ikke god. Men vi kommer til den her. Bræt eller fersken. Nu skal jeg tro, det er frutti eller... Nej, det er ikke noget. Frutti eller stinkende. Nej, det er ikke noget til Trudy Frutti. Vi er nødt til den her. Nej. Frutti eller stinkende. Frutti, frutti! What? I said it once, I do it again. I'm playing the game, I do it to win. With you and your friend, that's taking this. Me and my team, you know we gon' win. You know we gon' win. Butter popcorn eller rødden æg. Ain't nobody here to play around. Push it to the edge, I won't
Bræk eller flasken. Jeg fik det der. Bræk. Hey, jeg kom lige. Eller bærs. 3, 2, 1. Nej, jeg tager Jeg har ikke spist den nu. Okay, hvis jeg får en dårlig. Jeg er en dårlig. Du har ikke tænkt at smage den. Kast lige op. Papa, jeg fik bræk i min mund. Det var en bræk. Han fik fersken. Nej. Ah! Ja, så vil jeg til det. Bye. Hey, det er også mig. Ej, det ligner jeg er blot over en lukket. Jeg har fået jeg fik bræk. Så, nu laver vi. Du har lige spist tandpastafælde. Hey, jeg skal også. Det hjælper med energien. Papa, papa. Ja. Jeg skal også have. Nu laver vi. Og din baba. Du skal lige fuck. Nej, Spis den her. nej. Måske den er god, måske. Blåbær smager godt. Det er mig. Den her. Vildt dårlig. Ja, det er det. Jeg sidder og spiller fandme i folk. Ej, kom, lad os lave en til rækken. Og det var lige der med buttercup-korn. Ikke buttercup-korn. Buttercup-korn. Vi skal lave en ny. Nej. Nu skal vi have en til række. Nu skal vi have en til række. Skal jeg spise det hele på samme tid? Vi skal skrive. Det er fordi, du spiser det hele, og det er række. Okay. Ej, det var magt, det er mine. Og her, okay. Nu skal vi se spise den her. Spis den. Nej, jeg kan ikke. Og man må ikke dufte til det. Nu får det så. Man kan faktisk ikke lugte den der noget. Jeg ved godt, hvad det er. Nej, du gør. Det er godt. Den her smag nu. Okay, fokus eller baby white? Lime. Lime eller Fokus. Eller baby wrap. Baby lip. Det kan være en brugsken baby lip. Eller, hun sagde ikke baby white, hun sagde Baby brud. nej, hun sagde baby lace. Hey, du er ikke engang filmet. Din lille hund. Jeg har fået. Du smager godt. Ej. Jeg er træt for endnu. For helvede. Okay, vi sætter skal. Okay. Jeg skal have. Alle sammen på YouTube. Jeg forstår. Hun er på pause, man. Bøse. Nej, jeg skal også Stop have. lige. Jeg skal vist på YouTube. Okay. Alt det der er tilbage. Der er butterpopcorn, bussermand, og så er der baby wipes og baby wipes og krokus. Og jeg kalder mig baby wipes. Så får vi lige varme mere. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 5. Og ved du hvad, YouTube? På grund af alle de dejlige subs, så gør den mig. Også mig. Tak for 6 subs, altså 6. Så
tabt. Og nu gør jeg det, fordi jeg giver mig fucking sex sammen. Vi putter alt det her i munden på samme tid. Og du må ikke spytte det ud. Ellers så får man tisse. Okay. Og det skal I fandme se. 3, 2, 1. Muslima. Op med tungen. Må hun har jeg? Hun har det godt, du var! Godt! Jeg har det. Så pludselig mod. Kun den. Nej, jeg så også på. Nu er det, der kommer en fuglefærd på. Jeg tør ikke. Okay, jeg spænder om musen. Nej. Okay. Den er sygeste. Den er... Jeg vandt, baby! Du skal tæt! Nu kom. Du tabte. Du tabte. Nå, det skal I fandme se. Så det var det. Ses.